Så velkommen til en video. I dag vil jeg vise, hvordan man laver sådan en her baggrund. Den her baggrund, altså det er ikke lige præcis den her. Men en med en til, måske næsten. Der er også nogle med PvP og sådan noget, så det er godt. Det er I starter med at gå ind under internettet. Så skriver I Nova. Hvis der ikke kommer den her novaskin.me, så skriver jeg bare novaskin. Sådan her. Og så har jeg fået det der, kom det her frem. Den her. Og så kan man, skal vi lige vente. Så er det her mit skin, for eksempel inde på Minecraft. Så kan jeg wallpapers. Hvordan I nu vil udtale det. Hvis jeg kunne ramme. Jeg trykker bare på wallpapers. Og så burde I komme ind på det her. Så kan I måske trykke på fight. Et eller andet random. Så kan man se. Den her sej. Det er bare en lidt random. Den klikker I på. Så burde den gerne komme frem lige om lidt. Sådan. Så kan I så se. Hvis det nu skal være mig, der kommer hoppende med det her sværd ned i en, så kan jeg skrive, hvem det nu skal være. Måske skal det være Sagi. Og så når jeg har skrevet det, så skal det være den her. Skal man skrive det. Tryk på player. Se. Så er det der Sagi. Og hvis I så højreklikker, så kommer der sådan en lille en her. Så kan I ikke trykke gennem som. Så går I nedad. Trykker på den her. Og så går I bare op igen. Og så højre klikker I. Så er den meget større. Og så hvad den nu skal hedde. Gem. Så er den. Og så er den her. Det var bare den tutorial. Det er mega simpelt. Så vi ses. Hej hej.